Morgen alle sammen. Nu begynder alle sjove. Jeg er på eventyr nu. Du skal med afsted nu. Og så betaler to rabatter for et billede. Og en hest i vandet kan du have en sukkerknap. Så jeg er kæft, det snakker næste år, du burde det. Det er ikke for stort endnu, men jeg har ikke en tid, der er gået. Det her er for morgen tid, så jeg har set en del. Så jeg er for mig kæft, så det kan man gøre. Ja, og så er jeg så kan man gøre, så det kan man gøre. Så jeg er for mig kæft, så det kan man gøre, så det kan man gøre. Så det kan man gøre, så det kan man gøre. Ja, og så er det kan gå. Og der dine ører gas, og der rundt på gulvet, som er blæder til min hånd. Vi krøller rundt i ramassen, det er fest altså. Og jeg ser luftgitar. Nu er jeg gået, det er vores. Jeg må være sikkende ben, så er jeg ikke fyldt på hånden. Han fik i det med et mål og tætte. Og jeg kan ikke sige, at jeg har mødt en mål og tætte. Jeg har tiden for at være med mig efter. Okay, nu vil jeg altså sidde helt... Tak fordi I så med, og jeg kan godt lide videoen, så klik ind. Og de er tilbage nu fra min channel. Hej!